Ja. Kommer her. Jeg tror, han samler sin marker op. Prøv at vente, så ser, om han gør den her vej. Jeg har lige flækket den ene af dem. Nu hopper han så af. Nå, jamen, det var bare mere. Hvis han nu var kørt forbi her, så var det dejligt nemt. Ja. Når han sidder på en knallert. Han ligger op på taget. Der er en, nej. Åh, fuck, nu er jeg med der, mand. Han er down igen her, han. Nå, det var det. Bum bum. Kan jeg så godt tage min telefon? Døde de, eller? Ja.